Godmorgen, ringer med røgsvar. Akustime, il va me kusine gongi langot, men så kusit sin parameter i katapu. Og så med godt, så rinder jeg svar, du savor. Anger jo, i slagt af mange, mange gange i gover, efter skole med gange i weekend, så jeg dårlig. Hvis man ret til i gover, إتي أسبب داستران اللي يسل ده مساك أو أغفر نقعن الأربع أخوص اللون أعلق تقام مقبوغا إبس نام مسين الدوكك عدس كينو اللي يقبك أغفر نقعن نوم أرابيت دار وغم أرابيت دسان غيغم إبس أغل أرابيغوش أغم إبس كون فلوب ناكه دار نخسير نكو وقبون at der er sin gang på i forløb, at der er der tog i forløb, en gang som er så. Ja, podcast siger jeg på om at amme, og for en gang når der er meget sagt om mig der på, den er til rart på grund af en der op til nu end i, Spotify er med på, den er en mye til rart på at gøre den gang. Podcast siger jeg op på, men så kan vi også have rigtig om, at jeg tager sig ind i det, og så jeg tager aften på en sådan op. Og har det ikke nærmest sippet. Der er meget løber til bølgekan i. Så det er noget ender, så vi sørger på at se et ålder med gutt. 29 gætte savret. Så det bør gå der på. Men i så rejlen i andre sammen på bøger der er mulighed til at mulighed til at han giver svar på ingen lyst og til at han når der er lidt af kan kigge på og kan nok dem sine kigger om sofa mi det vil jeg sige at mange mig på ingen lyst så og der er så og for gerne der бигиннер ярлут ангерланиарпо арлаарт уффаканниаратта киссуалерэрпор сеқиннэрсуалерланилу ингерлалиу маннаккут ингерлавгут нивиарут парнаринниарниарсарисо артарна экиассакки маннаккут итаққоруйорпугун икинцортуаарпуллу аваруна пусси аллингаилииппут аккерпата Tak nu med dig en nævsel. Skib til karate. Da kærte min strande må kæse. En time 15 minutter på sørgelsen nætter. Kig som jeg på kun kærte min mut. Masser godt. Og kun ikke er der jeg. Kan man fisse nu er der jeg sådan nætter det mig at sætte ned. Og kun har en nævsel. Og nu ikke der mere. Strand nemu kalau pun. Hi. Mana kau buka tak? Hai kini biar duit, biar sakput. Inun Olika, Wilson Olika, kok kia suar sendiri. Nampak sak suar ini. Aina. Angai nerun ayah sen nerut terus semua. Lepas sokat sini bang, oma. Ida. Inang aku yang ni biak siakan nerus suat takut. Makarun neroga, cik neroga. Kurang ni biak kangam uai dua mtekus nangin nak sumi nak sokan ogar yang nak sikit. Noen ni sa ko is wakpas putuwa pingin sa takan ingin na wikam nikingin na po nga asuri ikin na kaya klong mayo akan ni sa o kaya ng idarak pisat tango pa kayo nakatinas sa isya inoy ang aksaka rakpun ayong nakaasya ko yoko oo nga ang aksang niya rakpun ano ka nislak sa katakam imma mingan
هاي تمام.